Hej, og ja, velkommen til Youth Explorer. Jeg hedder Mina, og jeg er snart 19 år. Og jeg bor i Hørsholm Kommune. Og i det her projekt, der vil jeg sådan set beskæftige mig med politik og være talerør for jer unge. Og så er det selvfølgelig vigtigt for mig at finde ud af, hvilke ting I synes, der mangler i den her kommune, eller hvad I synes kunne forbedres. Og dertil vil jeg selvfølgelig sørge for at så for vidt muligt gøre det til et bedre sted at være. Og jeg vil glæde mig rigtig meget til at komme med nogle gode resultater og høre jeres inputs.